filmer det. Okay. Jeg griner. Tillad til at skyde! Morten! Mortens aften kommer faktisk af Sankt Martin. I morgen er det morgens aften. Det er så allerede morgen, ja. Og det er en aften, som jeg sætter allermest pris på af alle højtider. Det er morgens aften. At der er faktisk kun 4 personer i 2024, der blev kaldt Morten. What? Morten! Drengen, kan I huske Mortens aften sidste år? Nej, det var så vildt. Damer, lad os slagte, yes! Nu er det fest! Oh, yes! Tinden, Anna, hun sender livets manna. Hun gir oss varme, vin og glede. Vi ler så Kan vi have så Morten med cola? mere. Det er tid for Mortens aften. Ja, du hørte rigtigt. Camp Mortens aften, Roskilde 2026, Krogerup Højskole. Yes,